Goddag, studerende. Tag et kig på dit studie, og kig så på mit. Tilbage på dit, tilbage på mit, tilbage på dit. Dit studie er kedeligt, men hvorfor er det det? Det er fordi, det ikke er med i Nanorama. Kig ned. Kig op. Du er nu til valgfagsoplæg. Eller er det et hvad kan jeg blive foredrag? Kig den vej. Du er nu til filmaften, og der er masser af snacks. Ah! Og nu til det sjove. Du er nu i fredagsbar i Nanorama, og det er temabar. Men er det tequila-bar? Arriba! Eller er det afterski-bar? Eller er der live musik? Uanset om vi afholder faglige arrangementer eller fester til langt ud på natten, så er det hele arrangeret af frivillige til ære for de studerende på Nanoscience og resten af AU. Og det er jo ikke så småt endda. Kom nu, gutter, det er sjovt! Kraftedeme en dårlig joke.